Apple Pop Jeans, Boots with the Fur. Der findes et sted på nettet, hvor det er, at voksne mennesker snakker lort om hinanden. Har nu så hørt influencer gossip, det der er på Reddit, hvor det er folk, de sidder og snakker lort om hinanden og laver oh my god gossip! Forget Se og Hør, forget Ekstrabladet, forget BT, forget Vejlams Folkeblad. Hvis det stadig er en ting. Det her, det er det sygeste gossip. Og vi skal ind og se, om noget lort med at snakke om hinanden. Og måske kan der nogen, der måske har snakket om Morten. Jeg er selv død i øjnene, men det er fordi, jeg næsten lige har vågnet. Jeg tænkte bare, at jeg ville optage den her video, snart jeg står op. Så børn, kan I ikke lige skrive noget gossip noget i kommentaren? Og så kan du lige så gossip til den her kommentar også, og så kan det bare være... Okay, lad os komme i gang. Læg mærke til den professionelle side, hvor det er, at der er lavet så meget ud af banneret. Wow, et banner. Taler vist for sig selv, mig og Vibeke, hvad er det for noget? Det her, det er det billede at Se og Hør. Kwame fra X-Factor. Gud, var hun bare belastende, eller det er den eneste, der synes det. Tror også, hun er for sparket efter den sæson, da hun ikke har evner, der skal sikre vinder blandt dem, hun vælger. Ja, bro, true. Jeg synes, alt vi hende giver sådan lidt cool girl Rihanna vibes, lige indtil hun åbner munden. Sartid med sin lorte brune hjerter, og altid så søde svar til sine følgere. Okay, hvad for noget gossip er der her? Husk, at græn er giftigt for hundene, men hold op, hvor er det bare skønt. Det er sgu ikke giftigt, at hun dufter til græn. Hold nu op med at lege. Hundepoliti, tak. Det var overhovedet ikke en ond mening, det var sagt, men på grund af det første fandt ud af, at det var min hund leget med pinden. Og skal vi lege med pinden? Vi skal slet ikke bruge nogen kvinde, bare fordi, at vi vil lege med pinden. Jeg er uddannet inden for psykolog, psykopatør, siden hun er så klog på psyken, og hun taler om den seng endnu. Hvad? Jeg fatter ikke noget! Bro, jeg føler lige meget, hvor meget skole lige nu, så finder jeg ikke noget spændende overhovedet. Jeg har fire slettet sin porno-instaprofil. Nope. Der var svaret. Fuck it. Fuck off, flue. Prøv at se, 45.000 medlemmer, guys. 45.000! Så har Fiepin igen været til lægen. Rigtig meget faktisk. Jeg er sikker på, at hun fejler alle de ting på billedet 1. Eller er det ikke bare Matrix? Jeg tror, jeg har breast implant. Jeg har så de sidste 4 år gået til så mange forskellige læger på et DK. Hå? Hvorfor søgte Pæk uden grund? Okay, hvad er det her? Jeg skal til en bødekassefest på lørdag. Bødekassefest? Yes. Apropos mandet af klubben. Jeg har med en gruppe af 4 piger, og hver gang man gør noget dumt, så koster det. For eksempel, hvis du giver et blowjob til din kæreste, så koster det 10 kroner i bødekassen. What? Nej, men altså, hvis man gør det på en, man ikke er kæreste, men det koster 50, så det er jo et scoop. Pointen er bare... Så man skal bare faktisk bare være med at sutte pæk. Ja, ja. Hvorfor skal man sutte pæk uden grund, at man ligger sig på ryggen? Så netop fordi, hvis du sutter pæk, så koster det. Det er det samme menneske, jeg kan ikke se andet. Who is this? Og det her, det er virkelig bare Se og Hør i nettet. Kan det virkelig passe, at Top Gun har fundet en fast kæreste af nogen, der ved, hvem det er? Who the fuck cares? Og hvor er Morten Laursen gossipet? Jeg er da lige ved at tro, at hun skal opsøge psykolog med sit traume. Mig, der fortæller Ditte om projekt Seng for tredje gang. Huh? Jeg føler, at man skulle have nogle visse ting for at forstå alt det her. Alec Bodil er sådan en rigtig far, og hvorfor søger hun ikke hjælp i stedet for at promovere på SoMe? Far for hvad? Nej, hun er ikke far. Hvis hun har fulgt hende noget tid, er det for første gang, hun poster, hun er i far for at dø. Det er sket flere gange før, men det var pisse, hun skabte drama. Oh my god! Så har Anna vist fortrudt sin loser-tatovering ved at få den fjernet igen. Bro... Har man fået en tatovering, hvor der står loser på? Sådan en tatovering her, hvor der står fuck me daddy, ikke? Og det er sådan noget, de kan finde på at gøre, når de er 16 år. Og så står de som 18 år og sådan. Nej, no shit! Okay, der er noget, vi måske kan bruge til noget. Hvilke influencer synes I er sjove at følge? Hallo, Sofie. Men jeg har faktisk unfollowet hende, mens hun rejser skrækkeligt indhold. Kan bedre lide hendes hverdagsind og ingen. Yes, that's my guy. Og jeg aner ingen af de her fucking personer, mand. You know what? Jeg gør en forskel. Jeg gør en forskel nu. Jeg elsker at følge mig selv. Skredder mig selv. Heino Hansen trash og Lidde Jensens. Bro, my boy Heino Hansen er inde på influencer gossip. What in the actual pummelumkage? Og jeg er overhovedet ikke interesseret i at læse det. Jeg vil lige snakke om, hvor smuk prinsesses spiller er. Hvor meget hun røgte affældes i konfirmation. Jeg føler ikke, jeg er en alder til at kunne fortælle noget her. Så er der fandme Boris Laursen. En dom er en dom. Hammerne falder, det gør ikke uden grund af beviser, bro. Hvad er det her? Hvorfor er der alle mulige sindssyge retssager herinde? Hvad er det her for en side? 4 om 15 år. Okay, det griner. Okay, bro, der må være... Hvorfor er ondt i maven over, der sidder nogen og forsvarer, beskytter, holder hånden over tagshandlinger, mand? Hvem er Taito? Jeg fatter ikke en skid, hvad det her er for noget. Et eller andet i kommentaren. Prøv lige at bevise mig. Jeg aner det ikke. Jasmin kan selv hænge sin gardin op. Wow, det er gardiner, der er hængt op. Hvad er new? Altså, absolut new, hvad er det? Og det er 3 minutter siden der. Er det bare mig, eller er det tendens, at folk svarer på deres messagebesked senere? Hvorfor vil jeg ikke svare med det samme i vel, siger han selv.
læser messenger ud fra notifikationen og svarer 2 timer efter. Det er bare mega relaterbart, bror mand. Men jeg er ikke engang inde i det, mand. Jeg har fucket mig selv op. Pis! Okay, børn, jeg ved godt, at alt det her influence noget, det har fjernet alle jeres hjerneceller, og jeg ved ikke hvad efterhånden. Så jeg tænker, at vi skal have de hjerneceller tilbage. Så nu skal vi noget rigtig smart i video her, for at gøre det rigtig super godt her til sidst på faldrebagtigt noget. Vi skal spille noget Swords and Sandals. Swords and Sandals. Welcome, Gladiator. Tak. Swords and Sandals. Mange tak. Okay, vi skal være ham der. Ja tak, kan I mærke, det bliver fuldstændig vanvittigt, det her, børn. Okay, første match. Vi starter med at gå. Okay. Okay, han skader os med det samme. Vi giver ham et spark. Nej, vi hopper bagud, åbenbart. Okay, han skader os endnu mere. Okay, det ser ikke godt ud, det her. Vi skader tilbage. Vi skader 12. Vi er stadigvæk i mindst liv. Vi tager en bute. Critical strike. Er han blokket? Jeg er blokket tilbage. Okay. Critical strike. Vi afslutter med... Han er død. Vi vandt! Woo! Altså børn, det her er allerede 10 gange bedre influencer gossip, det her. Kan I mærke det? Vi starter med et brugerpilangreb. Jeg får brugerpilangreb tilbage. Jeg blokerer. Jeg laver et critical strike på 55%. Han blokerer. Brugerpiltræk til slut med. Vi har besejret hjemme. Den næste episke kamp. Det er Morten far som 60-årig. Jeg laver et combat sleep. Jeg går panik. Jeg har ikke flere pil. Jeg blokerer. Jeg laver 50%. Jeg bliver blokeret. Jeg laver 25%. Jeg bliver blokeret igen. Smal i robotsmål. Du rykker fremad. Han rykker fremad selv. Kom med move. Jeg er blokeret. 25%. Epic damage. 50. Han blokerer. Jeg går fremad igen. Jeg blokerer. 55%. Jeg vinder igen. Han starter godt ud med at give skud damage. Jeg bliver skadet 12. Jeg skader 25. Jeg bliver blokeret igen. Jeg er ved at dø. Det er meget kritisk. Jeg går fremad. Kan vi redde den? Jeg har et liv tilbage. Striking move. Striking move. Børn, hvis vi ser mig debunk flere ligegyldige ting på nettet, som influencer gør, så smider jeg så lidt dejlig like. Det kan jeg altså godt tillade at gøre. Og kan I ikke lige huske at subscribe, fordi YouTube kan ikke lide mig. Glæde på at være meget muligt, så fortæl jeres bedstemor, at Mortenfar, han laver videoer. Er der ikke nogen, der kan gå ind på influencer gør, så skrive om Morten Larsen? Please. Jeg vil gerne se, hvad folk siger. Hej, hej. Okay, jeg prøver at tage timer på, så se hvor hurtigt jeg kan skudde til medlemmer. Timer på nu. Skudde til mine medlemmer. Kærbær for life. Mamma Bibox. Christoffer Ekemann. Texas Breus. Rasmus Rogan Brøndbæk. Lad nu være drengene. Simon Nordlev. Jeppe og Skokker. Og Peter Jensen. Og mig, Majpin. Og Fejting. Og Vigle Sej Nødnat. Jeg kan ikke skifte side. Sådan der. Skomman. Og Gamal. Og Tjern Haspin Elite. Hvad fuck sker der? Emil Henske. Tinus Ree. Orgård. Og Mark Herlufsen. Og Flars. Og Philip Dansel. Og Dan Game Moller. Og Knudkysykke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 syk
10 sekunder. Undskyld mig tilfældig passerende rundt i området her. Har du hørt om Morten Laursens album, Jeg gider ikke mere? Det er nemlig kommet ud, og du kan lytte til det på de forskellige medier. Der er sikkert link i kortalbum lige nu. Og i beskrivelsen, det er gode sange. Gå lige ind og lyt til det.